Apologies for the bumpy ride, kiddo. Oh shit, klokken går nok mange, jeg skal til at seng. Jeg skal op klokken 7 i morgen i skole. Fuck. Godt nok blevet mørkt udenfor. Så er der også tid til at gå i seng, altså. Shit. Hvad? Hvorfor er den om på mig? Så håber jeg, at den bliver der. Shit. Hvad fuck skete der? What? Okay. Hvad? Hvordan den endte deroppe? Og så den... Har den her smadret den ned? Hvad? Nå. Okay, what? Okay, nu tror jeg lige, jeg skal til at gøre det ved det her. Oh shit, man. What? Den er der. Hej. Okay, du kan snakke. Ja, yeah, det tror du vist ikke, vel, hva'? Nej. Okay, hvem er du? Prøver du hjem til mig, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Jeg har sgu nødt dig lige siden du købte mig. Jeg skal bare smadre dig lidt, og så har jeg bare en sindssygt god pød. Okay, du kommer. Hvad er det, du laver? Du skal bare smadre dig. Kom her, din kæde.